hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige, hvad han havde. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Sune, I vinder 3-2 i dag over Lyngby. Kan du sætte lidt ord på kampen for os? Jamen, jeg synes, det er en rigtig flot præstation af drengene. Vi starter lidt shaky i de første 10 minutter også, fordi vi får et lidt ærgerligt mål imod os. Men efter det her, der finder drengene rytmen, og så synes jeg faktisk, at vi sidder hårdt på kampen det resterende tid. Hvad betyder det at få en sejr, efter I har været inde i en periode, hvor resultaterne ikke helt er gået jeres vej? Jamen, det betyder selvfølgelig rigtig, rigtig meget, fordi specielt i 2 sidste kampe, synes vi, at vi egentlig har leveret nogle gode præstationer, men har manglet et udbytte på de 3 point. Så i dag havde vi snakket om, at vi skulle fortsætte og bygge på med præstationen, men vi skulle også ind og jagte med alt, hvad vi havde, og få de 3 point. Hvad tager I med positivt fra den her kamp? Hvad tager du med? Jamen, jeg tager med, at drengene viser noget stabilitet i modgang. At vi har haft nogle kampe, hvor vi ikke har fået 3 point. Og så selvom de kommer bagud i dag, så klør de altså på og sætter sig fuldstændig på kampen. Så de viser, at der er noget inde bag dem, når de også møder noget modgang, at de kan hive sig selv op. Og så arbejder I videre med at forsvare standardsituationer, eller hvad? Ja, den må vi lige fortsætte med. Sune, nu har vi 2 målscorer, vi skal tale med lige om lidt. Kan du sætte lidt ord på Adam og Noah i dag? Ja, jamen, de gør det jo begge to godt på hver deres måde. Spiller derinde på 6'eren og 8'eren, og er nogle af dem, som ligesom driver holdet frem. Så det var rigtig positivt at se. Og hvad betyder det? Du har jo så mange spillere, at du får også roteret, men altså, kan du mærke det i præstationerne, at det ikke er de samme, der spiller hver gang? Eller, Der er selvfølgelig noget med de indbyrdes relationer, når de er så meget væk. Specielt har vi jo haft 5 mand med 17 landsholdet på nogle samlinger, og det er jo klart, at når de sidst kommer tilbage og skal spille for os, der er de jo en alder, hvor de skal spille på en anden måde med landsholdet, og så kommer de tilbage til os og skal spille på vores måde igen. Så der er noget der, og det har vi også haft med 16 landshold jo. Men ellers, som du siger, så er vi jo en stor trup, så det handler om også at finde nogle relationer og nogle ting, hvor de kan arbejde sammen. Tak for det, Sune.